Jo vist. Er der vand i havnen i dag? Åh, nu havner det hele jo fint. Ja. Ja, men der er da ikke kommet frisk vand ind til hejerne endnu. Men det kunne da godt se ud til, at broen er gået i stykker. Vand godt langt op i ophalerstedet. Ej, der er et stykke op til kajen endnu. Altså. Ja. Man kan da i hvert fald ikke gå rundt ude på broen. Det ligger der helt fast. Oh. Jeg ved ikke lige, hvordan de vil komme ud i deres husbåde. Fordi det er jo ligesom ham broen, den er druknet. Og den der båd, den er ved at prøve at løfte broen med de fortøjninger. Molen derude. Ja, molen, den er tæt på at være under vand. Ulrik, hun undersøger lige for, jeg ved ikke hvad. Man bliver sgu våd, hvis man sætter på bænken. Det gør man altså. Det er jo ikke nemt. Kom der uden dykkerdragt næsten. Eller redningsbåd måske. Men her, så vi da se, at terrassen den er lige fri endnu. Ja. Der kommer nok mere til aften. Lidt vand her. Kommer lidt ind over mig. Det er jo heldigt, at vinden ikke er rigtig ind på. Og så kan det nok være. Aften, når der må jeg hellere komme væk. Kommer jeg lidt en bølge. Og det er der. Med at køre havne rundfart i dag. Det er sgu ikke så nemt at komme rundt på havnen i dag. Vandet er jo ligesom gået ind over.
Dem skal have været højere. Jo, der er vand i havnen. Jamen, Mullerik, nu drukner jo derude, bitte ven. Kom nu! Kører lille skid, det falder jo i havnen. Ja. Lidt vand er der jo. Men det har før været mere. Det kan også være, at det kommer. Hvad ved man? Nogle gange. Det er husbåd. Man kan jo have husbåd heroppe. På parkeringspladsen. Det kan da nok være, at der er kommet vand direkte over i anden dam. Jamen, vand er der da. Men flere år siden, der har jeg nu set betydeligt mere vand her. Der kunne være vand helt heroppe i byen. Langt op ad gaden. Og høj vand er det jo ikke på den måde. Ja, det er det ikke. Der skal mere til. Ja.
gang, så det havde været rigtig høje vand. Så har vandet jo stået helt herop. Tilbage i 70'erne har jeg oplevet, at der har stået vand helt herop til tankstationen. Så. På den måde kan man da godt sige, at det ikke er rigtig høje vand mere, vel? Ja, jamen, der er der lidt vand. Ja, der er der. Skal du ikke drukke nu i åen, Bette? Vel? Couldn't make it.